Ja, så har jeg fået fiskefeber igen og taget på fisketur. Det er den 22. i 8. i dag. Og der er rigtig godt vejr. Der er varmt, og jeg sveder. Ja, og få skyer på himlen. Men der er der krusninger ud over vandet, så jeg tror på det. Nu må jeg se, om der er nogen fisk i dag. Det var i hvert fald det første kast. Jeg har lige været ude på en gåtur på en 2 kilometer her. Og så i den her varme, så kan man godt mærke, at der er varmt. Heldigvis har jeg fiskevesten på i dag. For jeg kunne godt se det her, det kunne blive en meget varm affære, hvis det var. Lige står en og putser derinde i hånden. Lige på kanten. Så har jeg skiftet over til en snorbasse nummer 0. Så må vi se, om den ikke er lidt mere effektiv end den der wobbler. Nå, endelig. Så var der noget. Ikke at det er nogen store, men den er der da. Den vil gerne lige smage på en snorbasse. Ui. Se ud til, den er fint groet yderligt der. Så fint. Fedt. Det tog jo sådan set ikke særlig lang tid. Nu var lige fra land og så herud til. En stor krabbe nede på bunden. Åh, nu ringer telefon. Nå, det var lige Mogensen, der vil ringe og skåle over fra Irland. Skal han have lov til? Smør der vand her, eller drivende ålegræs.
tror faktisk, der var et par små følger derhen. Prøv lige. Så nu kommer der endelig lidt gang i vandet herhen. Det tænker jeg godt, det kan sætte gang i fiskeriet. Åh, der var der en. Enten så er den rigtig noget særligt. Jeg løsner lige bremsen. Der er lige nogle violiner på slæb her også. Jeg kan ikke lige få jer at tage det der væk. Sådan. Væk med de violiner der. Yderligere kort, det er jo godt nok. Nå, skal vi lige se. Tak for kampen. Tænk nok, der vil være nogen herude, hvor de her krusninger, de begynder at komme. Der var lige en følger. To følger faktisk. Men ja, det er vel ikke helt. Små størrelser, det gider jeg altså ikke. Jeg fisker videre. Oh, der er havørnen derude. Gå ud fra, det er den. Det ser ret stor ud. Ja. Ah, den virker lidt bedre. Nej, den hoppede af. Oj, det var ellers lidt. Det var en bedre fisk, det der. Det kunne jeg da mærke. Øv. Skal jeg dobbelt af?
lige vejer over lidt. Den var helt sikkert over mål, den her. Og min bremse er rimelig stram. Den kan godt have en marker, der står herude. Jeg tænker, hvad skete der lige der. Violin her. Der plejer næsten altid at være en lige her omkring. Tænker også der er en af. Lægge sig af fioliner. Oj! Tak for det. Nej! Nej! Det var så overmålet. Men den var der. Nå, jeg blev lidt hurtigt træt af den anden. Altså, nu har jeg sat skruen på i forsøllet i 10 gram. Så må vi se, om den kan fange en fisk. Det var forsigtigt, mand.
dejligt, der endelig var en, der kunne blive hængende. Det var dejligt. Sådan. Fedt.
Så har jeg sat en sølvsilling på i 8 gram. Nu må jeg se, om den kan noget. Ikke så stor. Bare lige omkring mål. Så. Oh, den er helt vildt lidt. Ser ud til den der. Øj! Jeg vil ikke nå. Øj, sådan. Ordentligt. Ej, den er sgu ikke engang målet. Lige under mål, vil jeg våge at påstå. Men han tog den godt. Thank you.
violiner her. Okay, der er en stige herude foran. Sidder lige så fint i saksen. Jeg var jo faktisk bare på vej tilbage til bilen, men jeg synes lige, det er så spændende ud her. To fiskere lige hurtigt efter hinanden her, så burde der godt ske, man lige skulle lige.